Lad os skabe et samfund, hvor vi føler os stærke sammen. Hvor vi kan tage os af dem, der endnu ikke har lært, hvordan man opfører sig. Og hvor vi trækker en streg i sandet over for dem, der ved, hvordan man bør opføre sig, men er ligeglade. I alle tilfælde gælder det, at de manglende hensyn og amoralske handlinger naturligvis først og fremmest er den enkeltes ansvar. Det er også familiernes ansvar. Og efter den erkendelse spørger jeg ofte mig selv, hvor er forældrene henne i det her? Hvor er de voksne forbilleder? Hvor er de voksne forbilleder, som sporer den unge ind på den rigtige vej i livet? Og derfor skal vi tilbage til at udvise ydmyghed og respekt. Til at svare enhver sit. Til at yde, før man nyder. Til at være stille, når læreren taler. Og ikke mindst følge landets love og gøre, hvad politiet siger.